Hej. Mit navn er Sif. Jeg har epilepsi. Jeg er 49 år gammel, og jeg fik først epilepsi som 25-årig, som lys fra en klar himmel. Jeg går til kor, jeg går til gospel, og hvis jeg skal fortælle lidt om den oplevelse, jeg havde der, tilbage i 17 eller 18, det kan jeg så ikke huske, fordi korttidshukommelsen den bliver langsomt afskaffet, når man får epilepsi. Der havde jeg pludselig et anfald midt under kor. Der faldt jeg, slog hovedet ned i stengulvet op i kirken, og det oplevede hele koret jo. De står, de der 25, 30, 40 mennesker omkring mig, eller hvor mange vi var. Og i den forbindelse, der handler de bare. De sørger for, at der bliver ringet til Lars, og de sørger for at tage sig af mig. Og selvfølgelig er de blevet ekstremt forskrækkede, men de handler på det. Og de hjælper mig. Dagen efter, der er en af mine kormedlemmer, en af dem, der synger sammen med mig. Hun kører mig til tandlæge og er sammen med mig hos tandlægen, fordi man går lidt i stykker, når man falder ned i et stentøjsgulv. Blandt andet. Jeg ødelagde to tænder, men der har de på skift været med og støttet mig undervejs der. Det er jo en voldsom oplevelse for dem at få, når de er vant til de små fraværsanfald, hvor jeg bare ligner en teenager, der går i dval. Så spurgte jeg dem ad, skal jeg blive her? Hvad siger I til, at jeg fortsætter med at synge, eller vil I faktisk helst have, at jeg stopper? For jeg kan godt forstå, hvis det for jer er forfærdeligt. Og så sagde de til mig, at jeg hørte til i koret. Jeg skulle jo overhovedet ikke bryde mig om at stoppe. Jeg var en del af det, og de skulle nok sørge for at passe på mig, hvis der blev mere.